Kæft, det starter lige om lidt. Vi skal skynde os. I skal være meget stille nu. Mm-hmm. Og der bliver taget nogle appelsinerkasser i. Fantastisk! Woo! Det er fantastisk! Velkommen til Fat dit forbrug. En quiz, hvor to deltagere de har overdraget alle deres bankoplysninger til mig, så jeg kan quizze i deres økonomi. Velkommen til. Vi skal byde velkommen til vores to deltagere, nemlig kærestebarret Kasper og Kasper. Værsgo at komme ind. Giv dem en kæmpe stor hånd. I må også selv klappe nu. I klapper bare. I klapper, ja. Så stopper I med at klappe. Kasper og Kasper, I hedder det samme. Det er rigtigt. Jeg tænker for seernes skyld, at jeg kalder Kasper for Kasper Miki. Det er så fint. Og Kasper for Kasper Ole. Hvor ofte vil du sige på en måned, at du spiser mad, som du ikke selv har lavet? Nok 40 gange. 40? I har været sammen i et halvt år? Yes. I må kende hinanden sådan ret godt efterhånden. Men spørgsmålet det er så, hvor godt I egentlig kender jeres egen økonomi, men også hinandens. Det skal vi finde ud af her i quizzen. Fat dit forbrug. Klap. Nøj. Hvor kan økonomi være svært? Am I right? Derfor der har quizverden lige været smut i banken hos bankrådgiver Mikkel. Så derfor der vil jeg gerne have, at I lige spidser ørerne og ser med. Knib øjnene sammen, fordi måske skal I bruge det lidt senere. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at have en lidt alvorlig snak med dig nu. Fordi en undersøgelse blandt alle unge mennesker her i Danmark viser faktisk, at det er omkring en tredjedel, der slet ikke får lagt et budget, når det er, de flytter hjemmefra. Og det betyder, at de faktisk har langt mere rod i deres økonomi og slet ikke det samme kontrol over, hvad det er, de egentlig går og bruger deres penge på. Og der kommer du ind i billedet, for jeg kunne faktisk godt tænke mig at lave en budgetkonto til dig. Så kan du også, at vi kan få lidt styr på nogle af dine budgetposter hernede. Blandt andet den her 30.000 kroner til cykeltaxaer. Ja, det er jo så, fordi jeg går meget beklemmet der, Mikkel. Ja, men har du overvejet at cykle selv? Hold kæft, det er en god idé, Mikkel. Mm-hmm. Ja. Mikkel, sådan, klimaet. Kan jeg låne 30.000 til en cykel? Nej. Og? Nej. Nej. 20. Vi skal videre til næste runde. Se det med appelsiner. Prøv lige at hænge på 2 sekunder. Yes. Varme har. Kan I lide det? Træd varsomt, Kasper og Kasper. Mm. Fordi det kan godt være svært at jonglere med økonomi. Specielt med appelsiner, som også er runde. Som bolde. Ja. Forstår I den? Så klapper vi. Kasper Ole, Kasper Miki. I skal nu stable appelsiner op på bordet. Alt efter, hvor meget I tror, at I henholdsvis har brugt på fastfood, onlinebestillinger og bagværk. Hver appelsin repræsenterer en værdi af 50 kroner. I har cirka 1 minut til at stable de her appelsiner op på bordet. Og minuttet, det starter ikke endnu, men det starter nu! Og der bliver taget nogle appelsiner, kan jeg se. Åh, Kasper. Miki får 4 appelsiner. Åh, op. Og Kasper, han har, kører rigtig mange dejlige appelsiner. Det er citrusfrugt. Det ser tæt ud, synes jeg. Måske skal der lidt flere appelsiner op. Det vil, altså, det er måske bare en råd. Kasper, Ole, det var din sidste appelsin. Kasper, Miki, de gælder ikke. De skal ned i. Og værsgo at træde tilbage. Hold da kæft. Det er også voldsomt mange penge, det der. Jeg vil gerne ligge på 1.300 der. Cirka 1.300. Alright. Men skal vi ikke bare fortælle op, hvor meget I tror, I har brugt på henholdsvis fastfood og bagværk? 850, 900, 950. En tuspas. Kasper Miki. Mm. 1.000 kroner på bagværk. 1.100. 1.200 kroner. Kasper Ole, tror du, du rammer rigtigt? Jeg tror, jeg rammer rigtigt, ja. Kasper Miki. Mm. Du skulle ramme 735 kroner. Jeg kan også mærke, at jeg har tabt mig lidt, faktisk. Det kan man godt se. Ja, men det er rigtigt. Du var altså 265 kroner fra. Kasper Ole, du skulle ramme 1360 kroner. Hold da kæft. Hold da kæft. Det er så tæt på. Kæmpe stort tillykke. Kasper Ole, tillykke med 1 point. Tak. Vi iler videre. Får jeg ikke noget point? Nej. Jeg har været ude at handle ind til en dejlig aften med gutterne. Vi skal videre til runde nummer 2, nemlig kassebåndet. Drengene kommer på besøg. Der er bold i fjerneren, italiensk fodbold. Jeg har kraftedeme glemt at handle lidt igen. Så derfor der tænker jeg, at vi kører lidt revlsben og lidt bajer. Selvfølgelig med et italiensk islet. Kom med. Stifter, selvfølgelig.
italiensk fodbold. Vi kører selvfølgelig et dejligt tapas-bord. Jeg elsker Italien, så selvfølgelig cornichoner. Okay, vi kører lige spare ribs, så bliver gutterne glade. Ostearpser. Fik vi nok øl? Ej, det gjorde vi da ikke. Så er lidt to til. Jeg tror også lige, vi skal have lidt engelsk sauce. Italien. Flydende afløbsrens. Det kan jo blive hæftigt. Det starter lige om lidt. Vi skal skynde os. Selvfølgelig. Franske kartofler. Det er jo Italien. Det er peanuts. Nå, Johan. Hvor mange moneter skal jeg have med i dag? Okay, så er der stifter og revlesben. Det er klassisk tapas. I skal nu skrive ned det beløb, I tror, at jeg har handlet ind for. Den af jer, som kommer tættest på, får et point. I må gerne skrive jeres beløb. Now. Nå, det... Okay. I må gerne vise tavlerne til hinanden. Hold da kæft. Det er meget tæt. Kasper Ole, 480 kroner. Ja. Kasper Mikke, 479,25. Det er sgu tæt. Jeg tror faktisk aldrig, at vi i quizprogrammet Fattigt Forbrug har haft et tal, der har været så tæt på hinanden i alle de år, vi har kørt det program. Det er fantastisk, synes jeg. Men skal vi ikke lige smutte tilbage til supermarkedet og se, hvor meget jeg egentlig har brugt? Prøv lige at se mig her engang. Nå, Johan, hvor mange moneter skal jeg have med i dag? 482,5. Og det er fuldstændig rigtigt. Kasper Ole, du var tættest. Yes! For de 482,5. Altså 2,5 kroner fra det rigtige svar. Kasper Ole. Yes. Hvad er det dummeste, du nogensinde har brugt dine penge på? Brug masser af penge på rejse og have dårlig mave næsten hele ferien. Kasper, hvor fik du dårlig mave? Indien. Indien? Er det det, man kalder for rise and hurry, Kasper? Vi er der. Sådan. Der kunne det være vigtigt at bruge hovedet en gang imellem. Mm. Sjovt nok skal vi videre til runde 3, som hedder brug hovedet. Er I klar til noget movie magic? Ja. Det tror jeg nok. Kasper, I må åbne øjnene. I skal være meget stille nu. Mm. Er I klar? Mm. I har nu fået påmonteret en hat på hovederne med en ting hver, som I har brugt penge på inden for det sidste stykke tid. Ja. Okay? Mm. Nu skal I hver især udspørge hinanden om, hvad det er for en ting, som I monstro har på hovedet. Okay? I skal stå stille. Mm. I skal udspørge hinanden, og den anden må kun svare ja og nej. I har 30 sekunder per mand, og Kasper Mikke, det er din tur til at starte med at udspørge Kasper Ole om, hvad du har på hovedet. De 30 sekunder, de starter nu. Er det bagværk? Ja. Er det en romkugle? Nej. Er det en kanelsnegl? Nej. Er det noget, jeg selv har bagt nogensinde? Det vil måske hjælpe til i min tid. En pizza? Nej. Det er spændende nu. Vinerbrød? Jeg er faktisk ikke. Nej. Jeg er virkelig i tvivl. Tampen brænder? Vinerstang? Nej. Jeg ved det ikke. Og de 30 sekunder er gået. Kasper Ole. Ja? Det er din tur. Ja. Mm. De 30 sekunder, de starter nu. Er det noget, der kan spises? Mm. Er det en pizza? Ja. Deep pan? Og det er min sanden om Kasper Ole, han ikke allerede har gættet, hvad han har på hovedet. Kasper Ole, I skal stå stille. Ja. Men pointet, det gik til dig, Kasper Ole. Åh, nu kæft. Sådan. I må ikke klappe, fordi ellers ændrer det. Nøsh. Hold kæft for en præmie, hva'? Jamen, skal vi så ikke bare ile videre til finalerunden? I starten af den der quiz, der så jeg et lille indslag, hvor jeg var i banken. Huskede I at spidse jeres øre? Det gjorde jeg. Det var godt, fordi finalerunden kommer til at handle om, hvad der skete til det her bankmøde med rådgiver Mikkel. I får nu et par spørgsmål. Hvert rigtigt svar giver et point. Og foran jer, der er nogle tavler. I skal skrive svaret ned på de her tavler. Hold kæft, hvor bliver det spændende nu. Skal vi tage 5? Lad os. Det kan vi ikke, fordi i Fattigt Forbrug, der er vi live på. Hjulene ruller på bussen. Spørgsmål nummer 1. Hvor mange unge får ikke lagt et budget, når de flytter hjemmefra? Svaret skal være
i procent. Hvad skulle svare? Ej, blev der snakket om det? Hold da kæft, det gjorde der. Ja. I må gerne vise svaret til hinanden. Kasper Mikke, 2/3 eller 60%. Kasper Ole, 75%. I videoen, der siger Mikkel, at det er en tredjedel, altså 33,3% af unge, der ikke ligger i budget hjemmefra. Det vil altså sige, at Kasper, Mikke, du har fået point. Ja! Nøj. Kæmpe stort tillykke til dig, Kasper Mikke. Spørgsmål nummer 2. Hvor mange penge bruger en gennemsnitlig dansker på alkohol og cigaretter om måneden? Hvad skulle jeg skrive svaret ned? Den, der kommer tættest på, får et point. Ja. Ui, ja. Hold da kæft. Hvad skulle jeg vise, hvad jeg svarer? Kasper Ole, vi er oppe i en 2.200 kroner. Yes. Ej, fuck, det var gennemsnit, ikke? Det var gennemsnit. Kasper Miki. Ups. 4.999. Det rigtige svar, det er 550 kroner, det vil sige, Kasper Ole, endnu et point. Stillingen, den er 4-1. Yes. Spørgsmål nummer 3. Hvad hedder den slags konto, som bankrådgiver Mikkel foreslår, at de opretter til Martin, altså mig? Ej, nej, nej, nej. Ja. Er du tilfreds? Ikke rigtigt, nej. I må godt vise hinanden tavlerne. Budgetkonto. Budgetkonto. Det rigtige svar er i budgetkonto. Nej! Kæmpe stort tillykke til jer begge to. Tak, tak. Stillingen den er 5-2 til Kasper Ole. Men alt kan jo som sagt ske i en finalerunde. Det her spørgsmål, det tæller 100 point. Det er 100 mange. Point? Hold kæft, det er mange point. Det er mange. Det er mange point. Jamen, det er også. Jamen, det er mange point. Helt perfekt. Men det er også i fattigt forbrug. Quizzen, hvor alt kan ske. Ja. Spørgsmålet er, hvor mange sæbebobler fik Martin pustet ud til mødet med bankrådgiver Mikkel? I må godt svare nu. Det er også et svært spørgsmål, vil jeg sige. Ja. Eller hvad? Meget. Vi har svaret. I må godt vise hinanden tavlerne. Hold kæft, hvor er jeg spændt nu. I har svaret 0. Jeg har svaret 0. Det rigtige svar og afgørelsen på quizzen er 5 sæbebobler. Det vil sige, vi bliver ved en stilling på 5-2. Kasper Ole, kæmpe, kæmpe stort tillykke med sejren. Tak. Den fantastiske quiz. Fat dit forbrug. Se nu her. Et fantastisk dejligt gavekurv. Kom færdig, Rød. Fantastisk! Det er fantastisk! Ja! Og Kasper Mikke, du får den her tagbejde på. Det er en smuk... Nu kan jeg ikke mere. Jeg kan ikke mere nu. Og det er mit quiz show, så du fejrer. Kom i gang. Fantastisk! Lad være, Kasper Mikke. Fantastisk quiz. Tusind tak for i dag. Du mangler os lidt derovre. Det kunne faktisk godt være fedt, hvis du tager alt det der. Og så samler op i hænderne bagefter. Det er kun dem med taberhatten, der skal fejre. Arbejdernes Landsbank og jeg, vi takker af for den her gang. Og husk at se med næste gang. For gæld og tak.